Hej alle sammen. Det der er sket lige nu, det er, at vi har været til, med OSG Elevråd har vi været til et stort fællesmøde her sammen med alle de andre aarhusianske gymnasier. Og der har vi blandt andet diskuteret omfordeling af elever, som er en af de helt store og brandvarme emner, som vi diskuterer lige nu. Som handler om, hvordan sørger vi for, at der ikke kommer gymnasier, som har rigtig mange socialt udsatte mennesker, og nogle gymnasier, som er rigtig, rigtig stærkt kørende. Det her kan der selvfølgelig komme nogle problematikker, men der kan også komme noget rigtig godt ud af det. Og det har vi diskuteret, de her problematikker, der kan komme ud af det, men også det gode. Og om folk de er enige og synes, det er en god ting, eller om de synes, det er en dårlig ting. Hvordan sørger vi for, at der kommer en bedre fordeling, og skal vi overhovedet have en fordeling? Det er noget af det, vi blandt andet har diskuteret i dag. Og så har vi også lavet noget af det, som har været rigtig spændende for især vores elevråd, fordi vi har haft lidt svært ved at få mobiliseret folk og få folk til at komme til vores møder. Så derfor har vi også erfaringsudvekslet med de andre elevråd, så vi kan få nogle idéer til, hvordan vi kan få vores elevråd til at køre igen, og hvordan vi kan få lukket medlemmer til. Hvis I er interesseret i at være med i de her fælles elevrådsmøder, eller bare interesseret over omkring, hvad vi laver, eller hvad vi snakker om, vil godt have noget op, så skal I kontakte mig, jeg hedder Maja Thomsen. Eller I kan selvfølgelig også bare gøre det simpleste, som vi selvfølgelig vil være rigtig glade for, hvis I vil komme med til møderne. Både elevrådsmøderne på Aarhus Statsgymnasium, men også med til de her elevrådsmøder.